Hej, jeg hedder Tina. Jeg er blind, og jeg vil lave nogle udsendelser her fra mit hjem, hvor jeg vil eksperimentere med forskellige ting, som I får lejlighed til at se. Så I må undskylde, hvis kameraet, som jeg bruger på min telefon, ikke helt rammer mit ansigt. Men jeg vil gerne lave en række YouTube-videoer, fordi at jeg godt kan lide video. Jeg ser selv, hvis man kan sige det på den måde, en masse udsendelser på YouTube. Når det er på dansk, kan jeg nemlig godt selv følge med. Men jeg håber, at I vil nyde mine udsendelser alligevel. Så jeg vil gå i gang med min første ting, vi skal lave. Og det, som jeg vil gøre i dag, det er, at jeg vil vise jer, hvordan man laver en kop hurtig kaffe. Så nu går jeg hen til min lille kaffemaskine her. Og så tager jeg med den ene hånd her tale til 20% batteritid til begge 20. OK. Knap. Kamera. Stop optagelse af video. Knap. Tale fra. Det må I meget, meget undskylde. Jeg blev lige afbrudt af min lille telefon her. Jeg drejer lige sådan der. Nu kan I så se kaffemaskinen. Og nu vil jeg så tage denne her lille kapsel her. Og jeg håber, I kan se det på kameraet. Ellers løfter jeg den op til kameraet nu. Nu kommer den op til kameraet, så I kan se den i min hånd. Den er her. Og så åbner jeg for sådan. Jeg håber, I kan se det hele. Sådan der. Nu sidder kapslen i, og nu er jeg nødt til at gå hen og finde en kop, som står her på mit meget rodede bord, som I nok ikke lige så godt kan fornemme her. Nu skal jeg lige prøve at finde min kop. Det er jo det, når man er blind, så er man nødt til at føle sig lidt frem her. Så det gør jeg. Jeg føler mig lidt frem. Og jeg fandt min kop, som I kan se på billedet. Og så vil jeg vise jer, hvordan man laver en kop dejlig, hurtig kaffe her. Nu står koppen her, som I kan se på kameraet. Sådan. Og så skal jeg lige have ryddet op efter mig her, så vi har det pænt og fint her. Sådan. Sådan. Godt. Så lukker jeg. I husker, jeg havde puttet en kapsel i her. Nede i denne her. Så nu lukker jeg for
den, og så om et øjeblik, så vil der vælte kaffe ud hernede i koppen. Sådan.